at det er jo så en arbejdstitel, der står oppe, men det hedder faktisk Bundemandens Blues, og er skrevet på 80'ernes, om på 80'ernes kartoffelkur, hvor der var flere bønder rundt omkring kongeriget, som gik på røg alle uger. Den lyder sådan her. Nu får du den her. Okay, vi skal lige have noget. Der er lige noget lyd, Henrik. Thank you.
Yes.